Dat niet het oude. Voor school? Voor school of in de klas? Voor hen. Voor hen school. Ilemi. Ja. Maar spel wat aan het werk? Huis. Volstendig, ik trek voor je. Men søde Picoline, vil du hjælpe mig? Nu råber jeg nogle numre op, og så kommer der nogle gæster hen til scenekanten. Og så gælder det om, at jeg har de lille spørgsmål, jeg stiller. Og så vil jeg gøre, du gør mig en tjeneste ved at dele en præmie ud til hver gæst. Vil du det? Så skal I være med. Kan også. Ja, og sikke en tandrække, du har. Du kunne jo være en reklame for Colgate. Og når jeg smiler, så kunne jeg være en repræsentant for Lemvigs savværk. Nå. Men ved du hvad, søde ven? Vi trækker nogle numre, og så håber jeg ikke, at vi får styr dem for meget i kassen. Men jeg vil så forfærdeligt gerne bede følgende gæster om at komme ind til scenekanten. Det er grøn kupon nummer... Ej, jeg bliver nok nødt til at tage mine glasøgerne på. Nummer 509. Gæsten, der har nummer 857 på grøn kupon og gul kupon. Hvem er det? Dario Campeotto er korrekt svaret. Det er Dario Campeotto, der synger for os her. Denne herlige danske entertainer. Men efter Eddie Skoller og efter Dario Campeotto, hvem er denne solist? Og hun hedder Ulla til fornavn. Ulla. Ulla Pia er korrekt svaret. Ulla Pia er det rigtige svar. Desværre har Ulla Pia forladt showbiz, men hun var en fremragende sangerinde i 60'erne og 70'erne. Men hvem afløses? Hvem er det? To store brødre. Hvem er det? Jeg kommer, min søn. Gustav Winkler og hans bror. Jørgen og Gustav Winkler er korrekt svar. Velkommen. Man kan godt være bekendt og spørge et mandfolk, hvor gammel bliver du? Hvad dato? Så er det jo ovenikøbet rigtigt. Jeg vil gerne sige, at hårene på brystet er ren uld. Men er du gift eller forlovet eller på anden måde? Du er gift. Så vil jeg gerne bede dig at overrække din kæreste kone denne meget fornemme præsent. Og jeg ved som ikke rigtig, hvad jeg skal tilbyde dig, udover at vi kan drikke en øl i pausen. Det er i orden. Så ses vi i hvert fald efter showet. Tillykke med fødselsdagen. Vi har vel ikke et par, der har bryllupsdag i dag? Har vi et par, hvor de begge to er her, der har bryllupsdag i dag? Hvor både fruen og herren er her, har vi et par, som har bryllupsdag i dag, og som er her begge to? Nej? Det var ærgerligt. Det var en kontantpræmie på 50.000 kroner. Og her kommer påskesnittet. Anna Festkjole fra Maritime. Og det er klart, at omkring påske må guld nødvendigvis være med. Her viser damernes magasin todelt kjole fra Jean Claire. Prisen er 1498. Man behøver ikke at tage til Aalborg, eller til Aarhus, eller København for at finde kreationerne. Damernes magasin har ganske enkelt det hele. Og
her er selskabskjole fra Føge Juler. Den fås i både lang og kort. Prisen 1639. Og sådan fås den altså i lang og kort. Selskabskjole med asymmetrisk nederdel viser Charlotte prisen 1969. Det er en BH-model med to skåle. Kjolen har også sikkerhedsseler, som de kan se. Det er en Taft-selskabskjole, Levi's model til 2798. Og jeg skal meddele, at det er sidste gang Susan Pag er på podiet. Ja. Vi takker Susan for en smuk præsentation af Damernes Magasins forårs kollektion. Og her er det Marianne i Taft-selskabskjole med meget flotte ærmer til 2700 kroner. Det er sidste gang Marianne Patuel er på podiet. Ja. Og her er der et forslag til den store dag. Det er blevet mig meddelt, at byens borgmester Jens Christian Skovmose gerne vil have ordet, og der står underkøbet anført, at borgmesteren ønsker at tale fra en anden mikrofon i salen end denne her, så jeg er spændt på, hvor borgmesterens lyd kommer fra. Men den skulle komme nu. Når jeg har bedt om at låne mikrofonen i aften, så er det for det første for at sige tak for denne fine og veltilrettelagte modeopvisning, som damerne bag Damernes Magasin har indbudt os til i anledning af deres 50 års forretningsjubilæum. Tak til Ingrid og Elly Bakke Lauritsen for det flotte arrangement. Og når jeg nu står her, så er det fordi, at damerne er så beskedne, at de ikke ønsker at komme på scenen. Det er forklaringen. Også tak til Jørgen Frisse og hans mannekinger for en virkelig professionel modershow. Man siger jo, at klæder skaber folk. Man kan vel også sige, at mode skaber købelyst. Og der er i hvert fald en reel chance for, at ønsker og behov kan opfyldes ved et besøg i Damernes Magasin. Og det kan jo også bare være dejligt at drømme om de dejlige modeller. Men tilbage til det egentlige. Ja, den kunne jeg forstå på to måder. Men til det egentlige. Og det er jo, at den nu landskendte forretning, Damernes Magasin i Lemvig, kan fejre 30 års jubilæum. Ja, det er jo også et 50 års jubilæum, forretningsjubilæum. I det, at det er 50 år siden, Elly Bakke Lauritsen startede Kontantmagasin.
Det er derfor på byens vegne og hele kommunens vegne, at jeg i aften, hvor der er så mange samlet, ønsker, at vi sammen lykønsker og hylder Ingrid og Ellibakke Lauritsen, damerne bag Damernes Magasin. Tillykke med forretningsjubilæet, og tillykke med den personlige sag, det er for jer at have drevet forretningen i så mange år med ægte vestjysk sindelag, nemlig kun, at I ved, at kun tilfredse kunder kommer igen. Jeres livsægte indstilling til personale, til kunder og til at være noget for jeres fødeby Lemvig har gjort Damernes Magasin landskendt og dermed også Lemvig. Vi er alle sammen meget stolte over at kende jer, Ingrid og Ellibakke Lauritsen. Jeg vil gerne ønske hjertelig tillykke og tak for denne smukke opvisning. Og så har en buket blomster som en hilsen. Og det foregår jo altså jeres diskretion. Til den afslutning, som Bakke Lauritsen har ønsket. Og det er således, at der er omdelt vores meget smukke nationalsang, og jeg vil venligst bede dig om at synge for. Tiden går, ja. Men
tak for samværet. Det passer, den passer godt ind til det hele, ja. Det var jeg i hvert fald meget, meget glad for. Tak. Det var rigtig, rigtig flot, Anders. Det er jeg. Ja, lukke. Ja, tak. Det var det bedste. Tak. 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 Tak